Vi skulle mødes i den vinterstue. Hej far. Godt du kunne komme. Hej far. Dags mand. Dags far. Jonas, Josef, Johannes og Dan. Jeg har altid mordet mig sådan over jeres navne. Alias Jo og Da. Så vi ved, at det er jo angående mit testamente. Jeg synes jo, at I alle skulle have noget af min prægtige rigdom. Men det er jo en tradition, at den ældste får det. Så derfor synes jeg, at du, Johannes, skal have det hele. Og du, Jonas, får min PC. Den nye? Og David, du får den musimen. Og du, Josef, kan få min Furby. Palsdyret! Oh nej! Far? Er han død? Magt! Kommissær Fedderup, betjenten, der skal opklare mordet. Og jeg er lægen. Kom indenfor. Jo tak. Vi er herinde gode på billedet. Ja, så altså, skal vi altså også kigge lige lidt under din hovedpude. Ja. Ja, lad os. Lige kig her en gang. Det var da lige godt utroligt. To klare beviser. Ja, det er alt for nemt. Hvad er vi spillet? Jeg kom bare for at hente mine ting. Hvem er det, Jonas? Er det dig, Jonas? Far? Nej, det er ikke din far. Det er morderen. Vil du gerne have at vide, hvad der er sket med dine brødre? Og hvem du skylder din hævn til? Du kan møde mig ude i baghaven nu og få det overstået. Eller du kan hævne dine søskende. Ja, ikke send den mod mig. Hvem er du? Jeg er Josef!
virkeligheden, ville jeg bare se, hvor besat I var for mine penge. For jeg er jeres far. Åh, er han død? Er han død? Og nu har jeg dræbt jer alle sammen! Jo, glimrende farmand! Åh, hvor er det flot! Ja, min dreng, her var din gyser. Åh, tak far. Og nu kan du trække tilbage til dine Bahamasøer. Jeg kan nyde mine kvinder her i dette prægtige hus. Hej far. Hej min dreng. Hej. Hallo? Far? Jo! Far! Christian, det er ikke far. Mor, der er jo, jo, jo. Hvordan? Hvad var det, du har? Åh, Anna!